Jeg har altid godt kunne tænke mig at prøve at tage en sko, en kniv, og så simpelthen bare skære den over i en halv, og så se, hvordan ser den egentlig ud indeni, og hvordan ligger skummene og alt sådan noget. Så det tænker jeg lidt, at vi skal gøre i dag. Jeg har valgt intet mindre end min yndlingssko. Nike Air Zoom Tempo Next Procent. Og hvis vi lige kort skal bare lige gennemgå den lidt, jamen så har vi React-skum ned i hælen her, og så kører det over i Zoom X-skum, som også er i forfoden her. Derudover så er der to AirPods der, og en på den anden side. Man kan også se, at de sidder nede bagpå her. Og så har den en flyknittet overdel, I sådan noget dejligt mesh, kan man sige. Og det, jeg godt kan lide ved lige netop det her mesh, det er, at der er ikke sådan en flap i midten, så når man stikker foden ned og spænder den, så sidder den her sko altså, hvor den skal. Og det er også derfor, jeg er lidt ked af det over, at Nike er stoppet med at producere Tempo Next Procent. I tænker sikkert, jamen Jonas, hvorfor bruger du en løbesko, og er det ikke synd, og det ene og det andet og det tredje. Den her sko, den skal smides ud. I kan se, den har løbet ret mange kilometer. Så det er en sko, der alligevel skal smides ud, og det er faktisk den eneste grund til, at jeg har gemt lige netop den her sko. Det var fordi, jeg tænkte, så kan jeg få lov til at skære den over. Så i skrivende stund, der er det her en størrelse 44, og den vejer 264 gram. Så Tempo Next Procent er også en lidt tungere sko. Men jeg synes slet ikke, at man mærker det, når man kommer afsted. Og det kan godt være med, at den er relativt responsiv i forhold til Zoom X-skummet. Og man kan sige, at React-skummet, det er jo Nikes mest stødeabsorberende. Så det er jo, altså, man får lidt det bedste af begge verdener, kan man sige. Det første, jeg lige gør her, jeg føler, at jeg skal til at massakrere et eller andet dyr. Jeg skærer snørebåndet af. Ej, hvor er det underligt. Det er, jeg ved godt, det er en sko, der skal smides ud, men altså det... Det er lidt ambivalent at sidde og skære i sin yndlingssko. Jeg piller lige snørebåndet af her, fordi det tænker jeg er lidt nemmere, så vi kan komme til at se. Der er jo også en polyesterplade inde i den her sko, og det er faktisk også lidt det, jeg godt kunne tænke mig at se. Hvordan ser det egentlig ud? Jeg har aldrig prøvet det her før, så jeg aner ikke, hvor nemt det bliver, eller om jeg skal have fat i en sav. Så nu prøver vi. Ej, det er underligt det her. Det var i hvert fald første spadestik. Der kan vi se, der ligger sålen hernede. Det var første skridt, så vi kan få den ud. De er jo limet fast, og det synes jeg faktisk er en meget fed addition. Sådan så de ikke ryger rundt, så første gang man har sat foden ned i, jamen, så laver man ligesom et afprint i sålen her. Og så er det egentlig det, man går efter fremadrettet. Nå, lad os se. Jeg tænker, at vi lige skærer hælen her i syningen. Det gik så knap så godt, kan man sige. En anden ting, jeg også rigtig godt kan lide ved lige netop Tempo Next Procent her, det er det, vi kan se her. De her puder, der sidder hernede bagpå, nede ved hælen. De er ikke for store, og de er ikke for små, og det gør faktisk, at skoen den ikke sidder og gnaver, så det er selvfølgelig super, super lækkert. Nu bliver næste problem selvfølgelig, at jeg skal igennem den skide polyesterplade, tænker jeg. Jeg skal lige passe på, at vi også ikke skærer os selv. Vi prøver lige et par gange at skære her og se, hvad der sker. Dernede. Skal vi tage den nedefra måske? Kan jeg skære igennem toppen herop? Altså, nu skal jeg selvfølgelig heller ikke komme til skade. Men lad os se. Hvad? Det er jo en fuld længdes polyesterplade, der ligger, så det kan godt være, at vi får lidt problemer allerede heroppe fra start af. En anden ting, jeg godt kunne tænke mig, det var at bibeholde de der airpuder, så vi kunne se dem fra siden. Men det er måske også lettere end sagt end gjort. Nå. Nu er vi i hvert fald kommet ned til polyesterpladen. Så det er fremskridt. Lige da jeg faktisk satte kniven i som det allerførste, der var jeg sådan lidt, oh fuck, det er de forkerte, jeg har taget. Det var det så heldigvis ikke, så alt er godt. Men jeg blev da lige et øjeblik nervøs. Det skulle godt være, at vi skal have fat i en sav.
Ja. Se nu her. Nu saver vi lige lidt i React-skummet hernede. Og det sjove her bliver nu faktisk også, når det er, at vi kommer igennem skoen på et tidspunkt, det er at se, om man kan se i skummet, om den her sko den har løbet 1000 km. Jeg kan så selvfølgelig ikke sammenligne med noget andet, for jeg har ikke tænkt mig at tage en af mine nye sko, men uanset hvad, så bliver det... Åh! Sådan! Åh! Se, den er lidt hård. Det er også lige airpuden. Sådan. Jeg tror sgu, jeg må have fat i en sav. Jeg tror ikke, der er nogen vej udenom. Så må vi bare frem med værktøjskassen. Har jeg ikke sådan en lille bitte sav? Den her. Nu skal I bare se løjer. Så kører vi. Note til mig selv, når man så skal bruge sådan en sav her, så skal man lige huske at gøre så den kan save. Det minder mig lidt om, jeg så et afsnit af Masterchef på et tidspunkt, hvor at hende kvinden her, der skulle lave mad, eller damen, der skulle lave mad, hun havde glemt at tage den der beskyttelse af kniven, så hun stod jo bare skar med noget, der ikke kunne skære. Nå, lad os se, om det ikke virker nu. Hold da kæft, mand. Det er sgu da svært, det her. Men det her, det virker. Sådan da. Ja. Ej, hold kæft, det ser sjovt ud, det her. Nu kan jeg næsten ikke vente med at få den her sko åbnet. Hold nu op, et svineri. Men her har vi altså skoen. Og det er jo lidt sjovt at se, hvordan man kan se her, at her der ligger React-skummet. Det er lidt mørkere af det, og det kører faktisk fra hele hælen. Jeg troede, det var sådan en klods. Men det kører faktisk fra hele hælen og ned til starten af forfoden. Og ned i hælen er der faktisk også, kan I se herop, der er faktisk også en lille smule Zoom X skum, som selvfølgelig også kommer mere af, når vi kommer ned til forfoden. Der ligger en plade Zoom X skum der, og så er hele forfoden her, det er selvfølgelig også Zoom X skum. Og her kan man også se, hvordan den grønne plade, det er altså bare sådan en plastikplade, og man kan tydeligt mærke, at det er ikke, altså det har også været noget svært at komme igennem, hvis det var en carbonplade, tænker jeg, men den ligger altså dernede fra, og den kører fra hælen af, og hele vejen op til forfoden, så det er altså en fuld længdes plade, der ligger der, en polyesterplade. Og så har jeg med vilje ikke skåret airpuderne over, og der kan man se, at de sidder altså to styks i hver sin side af skoen, kan man sige. Og hvad er der ellers at sige? Men der er jo egentlig ikke så meget. Jeg vil jo egentlig bare se, hvordan... Altså det er lidt sjovt at se, hvordan man faktisk løber både på ZoomX skum og React skum. Jeg troede faktisk, som jeg sagde, jeg troede hele hælen, men man kan selvfølgelig også se det her, at den går, ja det gør den jo så, den går herfra. Alt det her, det er jo så React, og så kommer ZoomX skummet derinde i midten. Så det var lidt sjovt. Jeg vil sige, at det var noget sværere at komme igennem den sko, end jeg lige havde regnet med, men det er altså sådan, Tempo Next Procent ser ud, når man har skåret den over. Og det var egentlig bare lige det, jeg ville se. Det er også meget sjovt at se, hvordan materialerne er sat sammen med, hvordan det er syet sammen. Altså overdelen er syet på i sålen her faktisk. Det er også lidt sjovt. Og så det her, det må vel være limet fast. Ja, men det er godt nok. Ja, det er, overdelen er også limet fast selvfølgelig til sålen.
Det giver selvfølgelig også god mening, så de ikke går i stykker. Men det var altså en lille video, hvor jeg egentlig bare saver Tempo Next Procent over. Forhåbentlig så kan den næste video være en video, hvor jeg løber. Det håber jeg stærkt på. Og det er selvfølgelig Nike Air Zoom Tempo Next Procent. Og det er altså, stadig er, selvom man ikke kan få dem mere, min absolut yndlingssko. Og jeg har lige pt. 3 par af dem, så jeg håber, at det kan holde lidt tid. Så, men i hvert fald, det er sådan, den ser ud indeni. Jeg synes selv, det var lidt sjovt. Jeg havde ikke lige regnet med, at det var sådan, den ser ud, men det giver selvfølgelig meget god mening. Og der kan man mærke forskel. Nå ja, vi skulle lige se, om man kunne se, om skummet var brugt. Det synes jeg altså ikke, man kan. Overhovedet. Man kan selvfølgelig godt, man kan godt se faktisk, at React-skummet, det er sådan lidt mere kompakt, og Zoom-X-skummet, det er lidt mere luftigt. Der kan man sådan se, der er nogle lufthuller, hvor det kan du slet ikke i React-skummet. Tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig like videoen, hvis I kunne lide den her slags video. Så saver jeg meget gerne mit næste par løbsko over, som skal smides ud, og så kan vi få et kig inden i den. Men det var altså Tempo Next Procent, vi har sad over. Og jeg kan stadig kun komme med mine bedste anbefalinger. Det er en fantastisk sko til selv de korte ture, lange ture, rolige ture. Jeg synes simpelthen, det var et multitool af anden kaliber. Jeg er så ked af det over, at Nike er stoppet med at lave dem. Men sådan er det. Vi ses i næste video. Hej. En ting, det er jo at filme det. Noget andet, det er, at nu skal jeg til at støvsuge og rydde op efter mig selv. Og der er simpelthen skum fra Tempo Next Procenten ud over det hele. Både i sofaen og på mit tøj og bordet. Og så det er selvfølgelig det, I ser. Det er kun halvdelen, og ingen gang måske, fordi det skal også redigeres og klippes sammen. Så nogle gange så tager det lidt længere tid at få filmet sådan nogle videoer. Men jeg er stadig sløj, selvom jeg synes selv, jeg er begyndt at se lidt bedre ud. Og hosen, det er blevet sådan en, gået fra lidt tør til lidt mere slimet. Det er selvfølgelig så et helt andet sidespor. Men i hvert fald, så er lige det her, det er hvad jeg godt kan overskue i forhold til at lave en video. Jeg kan ikke løbe en tur stadig. Altså bare gå op på trappen, bliver forpustet. Så, men jeg tænkte, I fik også lige behind the scenes her.